Det her, det er en introduktionsvideo til, når du skal ud og rejse med din hund. Og når jeg siger ud og rejse, så er det med flyveren. Og det er i kabinen, at det her handler om. Det er altså ikke lastrummet, men i kabinen, hvor du har din hund med inden, der hvor du sidder. Når man skal det, så er der jo en hel masse forholdsregler, man egentlig skal tage hensyn til. Og det vil jeg godt prøve at vise jer lidt i noget af det her. Vi kommer til at vise jer på nogle videoer, fordi vi kommer til at tage Lulu med ud på en flyvetur, så I også kan se, hvordan det foregår. Men inden vi gør det, så skal vi lige have nogle ting på plads. Og der er nogle regler for det. Et, så må hund og taske ikke veje mere end 8 kilo til sammen. Så det nytter altså ikke noget, at din hund vejer 8 kilo. Den her vejer jo også et eller andet. Den vejer jo rent faktisk ikke særlig meget. Den vejer kun 300 gram, måske 200 gram. Men din hund må altså ikke veje mere end 8 kilo til sammen. Og sådan en taske her, lad os tage den en gang for alle. Sådan en taske, den må også kun have nogle helt specielle mål. Altså, den må ikke være større end 40. Det er den her vej. 40 gange 25, det er højden. Gange 23, det er bredden. Så den må ikke være større end det. Fordi at når du køber en flyvebillet til din hund, som jeg også kommer ind på, så har du altså ikke købt et sæde til din hund. Så har du købt en håndbagage, som der må være noget mellem dine ben.